Fordi den sidder godt begravet, den her. Det var sgu i orden, ja. Og så på Brians, der kraftede med. Men I må jo lytte til dem, der ved noget om det. Så er din produkt 2 jo indledet. Så er der sgu... Sådan. Brian, så skal du hjem og ordne fisk. Så kommer du alligevel til at lugte fisk i dag. Skal jeg have vægten med? Jeg lugter til fisk hver dag. Den er 2 kilo. Hvad siger sådan en hedder? En øre? Havre er der. Fisk, kan vi se. Kan man ikke bare kalde den for en fisk? Hvad siger I? 2 kilo? Så det er nok til en familie på 12? Nej. Altså, hvis ikke man spiser så meget fisk. Jeg skal lige op i røven. (1,99) 2,3 2,0 2 kilo. 2 kilo? Hvor må lige den der? Der ligger rigtig muligt andet rundt. Så skal vi lige have det her op.